Folk med tilknytning til din fløj. Jeg har lækket til højre og venstre. Måske har du selv. Det er jo igen en vanvittig påstand. Alle jer her i salen ved, hvad vi står for. Dansk Folkeparti har oplevet noget af en politisk rotatur. Og efter deres triumfvalg i 2015, er det kun gået ned af bakke fra partiet, der har haft den ene møjsag efter den anden. Partiet befinder sig i dets værste krise nogensinde. Særligt formandsvalget, hvor Morten Messerschmidt endte som sejrsherre, var en tumultarisk periode for partiet. Han er elendig som leder. Men nu er der ro på gemakkerne. Eller er der? Morten, velkommen til. Tusind tak. I dag skal jeg snakke med Morten Messersmith, der er formand for Dansk Folkeparti. Han ved godt, at det skal handle om partiet og om formandskabet, men hvad han ikke ved er, at det er tidligere formandskandidat og forhenværende DF'er, Erik Høgh Sørensen, der styrer hvert eneste ord, der kommer ud af min mund. Morten Messersmith har smidt mig ud af partiet, og han gider ikke at snakke med mig, men det kommer han til i dag. Gennem en øresnegl og mig, en poleret DR-journalist, giver en stemme til en, der ellers er blevet bandlyst fra partiet. Er vi klar? Er I klar? Ja, jeg er klar. Morten Messersmith, rigtig hjertelig velkommen til. Morten Messersmith, rigtig hjertelig velkommen til. Tak. Vi skal tale om lidt af hvert, politik og dig som person. Politik og dig som person og Men men allerførst. Men allerførst, hvordan har DF det efter lige nu? Jeg vil sige at stemningen er rigtig god både i, øh, i partiet, sådan i, i bred forstand og også på på Christiansborg, så jeg krydser dig fingre for at det bliver ved med at gå godt. Med hensyn til det nye brand som du vil lave for Dansk Folkeparti. Så er Dansk Folkeparti jo kendt i dag for, at Pia Kærsgaard vendte tommelfingeren ned til årsmødet i september. Hvordan havde du med det, det med det? Jeg tror egentlig bare, jeg vil sige, at, at øh, det, det årsmøde, det vi er glade for at have passeret, er mange års her. Du tør ikke kritisere Pia for ikke at optræde ordentligt? Okay, jo, jo tør, der, der er ikke noget, jeg ikke tør. Altså hvis jeg nu skal være lidt subjektiv. Det er jo svært at... Virker du til at være håndskyer? Virker jeg til at være håndsby? Altså over for piger, ja. Nå, okay. For nylig kom det frem, at Inger Støjberg og Christian Tulsen Dahl... Vi går sammen om at køre kampagne for den nej ved EU-folkeafstemningen. Og så fik man indtrykket af, at det måtte de ikke for dig. Hvor i alverden har du fået det indtryk? Altså anonyme kilder i Berlingske, eller undskyld, i Avisen Danmark. Og så videre, der svinede Christian til. Må Christian ikke føre kampagne for et nej på sin måde? Absolut. Hvor, hvor, hvem skulle have modsat sig det? Det var hele pointen i den avisartikel. Baseret på anonyme kilder? Ja. Nu ja. mm. skal du vist lige tjekke op på Journalisterskolen, hvordan man ser på anonyme kilder. Hvis man nu mener, at avisen tror på det, den har skrevet selv, så får man næsten indtrykket af, at du frygter Inger Støjberg, fordi du frygter, at hun er ved at lave et nyt parti, der kan rivalisere med Dansk Folkeparti. Jeg synes, det ville være rigtig ærgerligt, hvis Inger lavede et nyt parti. Altså, Jeg kan ikke se, hvad, hvad det skal bidrage med andet end et nyt parti. Men hvis vi lige bliver ved emnet stærke kvinder, så har der jo været en række udtalelser fra dig gennem tiden. Pernille Vermund, er hun stadigvæk en førsteklasse kælling? Er hun stadigvæk en førsteklasse kælling? Nej, jeg har et godt forhold til Pernille Vermund. Men du har kaldt hende det ikke også? Der er i hvert fald en lydfil fra et gruppemøde, eller en tre år gammel eller sådan noget, hvor jeg siger det. Har du undskyldt? Nej, det har jeg ikke. Har du tænkt dig at gøre det? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor egentlig? Ikke? Fordi jeg synes det centrale er sådan set at man på et gruppemøde lige såvel som på et ledelsesmøde eller hvad det måtte være kan få lov til at tale frit. Altså, hvis man er så puritansk og tror at det er det grimmeste der bliver sagt på lukkede møder om politiske modstandere, så vil jeg anbefale at man ikke går ind i politik. Eller ret meget andet ja. øh, i den retning. Under alle omstændigheder, du vil ikke undskylde for at have kaldt Pernille Værmund for en første klasse slidt kælling. Altså, jeg går fra at du er opmærksom på, at når noget bliver optaget i et lukket møde, så er det ikke til videre udbringelse, som der står i paragraf 267, altså i juridisk Ja, men det kunne jo også være, at det, du taler om nu, er paragraf 768, 268, som handler om bagvaskelse, når man kalder nogen for en nedkælling. Bagvaskelse, det er, hvis jeg siger for eksempel, øh, alle på Danmarks Radio taler om, at Ellen Kristine er en elendig journalist. Og alle ved det, og det skal I bare vide næste gang, hun søger en stilling. Det vil være bagvaskelse. Og helt åbenlyst jo også løgn, ikke? <laughs> ja, ja. Så bevæger vi os ud til noget andet. Så bevæger vi os ud til noget andet. Var du ikke bare svineheldig? At den kulturradikale byretsdommer lavede en kæmpe fejl. Var du ikke blevet dømt, hvis det havde været en normalt fungerende dommer? Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Fordi jeg har ret i det, jeg siger. Hvem har så lavet de falske underskrifter? Hvem har så lavet de falske underskrifter? Altså for det første er dit spørgsmål viden om, du ikke har forstået sagens karakter med al respekt. Øhm, og for det andet, jeg kommenterer ikke på den sag over for journalister. Det er noget, vi klarer øh, i, i retten. Men det vil jo så sige i princippet. Der kan vi risikere at have en formand for Dansk Folkeparti. Og hvis han er uheldig, bliver dømt i Meld og Fældssagen. Og vil styre partiet fra en selv? Altså, ja, ja, jeg synes, de spørgsmål er så på alle måder... Tåbeligt at jeg ikke gider forholde mig til det. Men... Så lige et sidste spørgsmål i samme spor. Hvis det sker, som jeg skrev før... Vil der så være den store substansforskel mellem en øh, rockerbande eller en indvandrerbande? Vil chef styre banden fra Fængslet og så Dansk Folkeparti? Jeg tror bare, jeg er det samme. Jeg vil høre, om du nogensinde... Har prøvet at få en vable for hårdt fysisk arbejde? Øh, ja, det sker ret tit. Hvordan? Hvordan? Ja, altså, vi har jo forretninger på dyresparken, Men vabler, altså sådan, de, der gik hul på dem, og det gjorde ondt? Altså sådan, der gik hul på dem, og det gjorde ondt? Ja, selvfølgelig. Hmm. Hvordan? Hmm. Hvordan? Ja, det kan være af at feje, det kan være af at øh, øh, flytte tunge ting, øh, når man ordner rodeobilerne og radiobilerne og så videre. Har du også nogle? Nogensinde... Har du prøvet hårdt fysisk arbejde, så du har fået vabler, der har gjort ondt? Ja, det har jeg da. Ja, det har jeg da. Mm, hvad? Jamen, jeg har da arbejdet med snart sagt hvad som helst. Jeg er en landpige land fra Jøring. Jeg har da arbejdet med snart sagt hvad som helst. Ej, det er lidt Jeg er en landpige fra Jøring. Du er en landpige fra Jøring. Og så er det også et familiefirma. Det, det skal jeg da ikke kunne sige. Det skal jeg da ikke kunne sige. Du ved ikke, om din egen familie arbejder øh, i det firma, du ejer, eller hvad? Jo, selvfølgelig. No, hvorfor kan du så ikke svare på spørgsmålet? Jamen, det er et lidt underligt spørgsmål, fordi det er mig, der spørger dig. Fordi det er mig, der spørger dig. Det er da ikke noget, du bestemmer. Den lader vi lige lægge. Jamen, vi skal lige tilbage til Jørgen. Der er nogle deroppe, der har meldt sig ud. Og meldt øh, nogle tidligere lokalformænd til politiet. Blandt andet for at købe kursalat. Du kaldte det for latterligt. Og man sidder lidt og tænker, om, om det er fordi, du ikke kan lide kursalat. Det skulle hellere have været gåselever på steg foie gras. Foie gras? Jeg ved ikke helt, hvad der du tænker på. Altså, jeg er født i Frederikssund. Tror du ikke, man spiser lever på steg i Frederikssund? Nej, men det lyder lidt som om, at du omtalte k-salat som latterligt. Omtalte k-salat som latterligt? Nej. Ved du hvad? Vi når ikke mere i denne omgang. Og øh, jeg synes selv, at uanset mine spørgsmål var... Usigelig dumme ifølge dig. Så det er faktisk Nej, jeg, selv, jeg synes ikke, de var dumme. Øh, vi jeg synes bare, at de var dårligt researchet. Altså, jeg havde forventet, at formålet med samtalen ligesom var at gøre folk lidt klogere på... Det tror jeg også, de er blevet. Det tror jeg også, de er blevet. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men altså, det korte og det lange er... Men altså, det korte og det lange er... Nej, det korte og det lange er, lidt at, lidt er at du ikke tager din egen opgave alvorligt. Ja, selvfølgelig gør det. Ja, selvfølgelig gør Men, det. Men du tager, ikke din, du tager egen opgave alvorligt. Det er sådan, har sådan været gennemgående i hele interviewet her. At du prøver at tage en præmis, flå den ud af en sammenhæng, og så gør det til en, øhm, til sådan en diskussion. Men lad mig lige bryde ind her. Jeg synes... Altså, jeg Men, kunne lad forstå, mig lige bryde hvis ind det her, her. Jeg kan ikke forstå, at du bliver så sur. Jeg ligner en, der er sur. Altså, du må da som partileder stå på mål for de ting, du gør og siger. Og det, her, det minder faktisk lidt om din sejrstal ved det. Du begynder at blive helt kokrød i hovedet. Du begynder at blive helt kokrød i hovedet. Bare fordi der er nogen, der går lidt til dig. Der er ikke nogen, der går til mig. Og det er jo den sygdom, jeg lider af, det har jeg haft hele livet. Jeg bliver, jeg bliver rød. Hvorfor gør du egentlig det? Hvorfor men, gør du egentlig det? Jeg ved ikke, uh, hvorfor, men, uh, men det er ikke det mig, det der er pointen. Folk med tilknytning til din fløj har lækket til højre og venstre. Måske har du selv det er jo igen en vanvittig påstand. Du kunne aldrig finde på at lægge anonymt? Du kunne aldrig finde på at lægge anonymt? Nej. Kig lige ind i kameraet, når du siger det. Jeg kunne aldrig finde på at lægge anonymt. Kig lige ind i kameraet, når du siger det. Jeg kunne aldrig finde på at lægge anonymt. Jeg gider ikke uh, din... din jeg, synes, jeg synes virkelig, det er en underlig præmis, du arbejder ud fra. Godt. Godt. Men ved du hvad? Tak fordi du kom. Tak fordi du kom. Det var en uh, tvivlsom fornøjelse. <laughs> Hvis du kunne lide den her video, hvis du kunne den her video, så husk at klik. Så husk at klik og subscribe. Og like. Og like.